Jamen, jeg synes ikke, at anmelder stadig. Det er jo, I har måske hørt om ham. Det var nemlig sådan, at sidste år, der var vi en tur i Spil. Og der havde de en guide. Og han var meget træt på et tidspunkt på bæret. Så han var fuld udstress. Men der var jeg og jeg sang på vej hjem i bussen. Og det er en multisør. Rigtig mange gange. Og det er sådan, at vi har så været i mailkontakt med ham her. Han skal vise sig, han hedder Miroslav Stravinski. Og vi har været i mailkontakt med ham igennem det sidste år faktisk. Og har sådan det har været en korrespondance, hvor vi har fortalt lidt om, hvad der foregår her i løbet af året. Og nu her i dag faktisk, der har han skrevet det med. Og der er det jo lidt sammen. Så jeg vil gerne lige med det samme påpege, at det er ikke Jacob eller jeg, som regner med nogle af disse ord. Det er udelukkende Miroslav Stravinski. Vi formidler blot budskabet, som betyder det. Jeg var guide for jer i Spindlen sidste år. Jeg var en smule stresset og udkørt og lidt træt. Jeg var lidt sur. Jeg håber, I forstår. Turen sidste år var helt skrækkelig. Jeg tænkte, det kan nok ikke blive ret højt værd. Men det der skete i år, er langt værre i fjor. Jeg tænkte, det er næsten ikke det værd. Jo, gik turen til de svenske bjerge. Det var næsten uden at stå på ski. Men inden vi kom i gang, havde Kringland et sten. Han hylede og skreg som en alpin. Der fejler mangler. Nej, du ikke helt skiller den dag. Og det kommer streg, når kærligheden rammer. Vi griner hver dag. Men Dorte, hun drej højere omkring. Dumme svin og stjernepsykopat. Og Jens blev sat af liv. I fuldt og kom i bræt. Fik med til lærer og gik i spaghetti. I aften, da drengene kottede af. Saunaen sad næste kringen og pis. De morede sig og lå. Gav med stage 2 og 2. Og pludselig sagde Mads, der er en dreng, der aldrig kaster om til liv. Og Jonas, der hældte hjertet med til rum. Der er dronningen med, og så er der Madsen, det er Madsen. Jo, der har sandelig været råb og sigt til på vores lille flot. Men vores hvad mangler, er I nu ikke helt skillerne der? Og rulle kraver, så kærligheder, vi griner hver dag. Stop. Der er piger, der detektiver er besat. Er drenge eller er døde gammel? Du sad så i chok, når forløsten ringer. En aften, der Terminator var i trøjet. Og Musse skulle have en ordentlig tur. Kasper sagde, nu skal jeg høre hende ind for dig, og mange sagde selvfølgelig tur. Michael stod tilbage som på sten, og Kasper skreg, og rendte vej. Han tænkte, hvad er der gjort? Ikke endnu noget lort, men Michael sagde, min søn er tilgivet. Ja, hvor hvad fejler mangler? Between
King of LA.